Er det noget, der skal prøve her? Jeg vil bare sige, når du smider den, der er en kælder nedenunder, bare så du ved. Der bor ikke nogen dernede. Ja, nej, jeg tror ikke, der bor nogen for øjeblikket. Og den er så tung, den her. Og jeg har faktisk ikke løftet i de 3 måneder. Så jeg skal have lidt opbakning. Ja, du passer på dig selv, Mikkel. Jeg er så bare, Mikkel. Ja!